tak for invitationen til at være her. Jeg repræsenterer 72 organisationer, og jeg vil bare sige for borgerne, det jeg siger, det er min egen synspunkt, og vi har ikke diskuteret borgerløn. Jeg ved ikke, om vi kommer til at diskutere det lige om lidt, men vi er jo meget optaget af altså, at udvikle det samfund, som vi har. Og i det perspektiv, der gemmer sig jo også diskussionen omkring borgerløn. Jeg fik lidt til opgave, at jeg skulle sige noget om arbejdsmarkedet, når vi havde indført borgerløn. Og så kan man så sige, jamen, hvad er det for en borgerløn, vi så har indført? Fordi der er jo flere typer borgerløn. Det handler ikke kun om niveauet. Det har jo en ret interessant betydning, om det er 5.000 kroner om måneden, eller om det er 7.000, eller om det er på dagpengeniveau, vi snakker borgerløn. Og nogle af de eksperimenter, der kører rundt omkring, de er jo på nogle ret lave beløb, som man måske godt kan stille spørgsmålstegn ved. Men det handler jo også om det er det, som Milton Friedman og James Tobin snakkede om i 60'erne. Altså sådan en meget neoliberal borgerløn. En borgerløn, der gik ud på at afskaffe velfærd, afskaffe fagforeninger, og måske også skabe noget mere ulighed. Altså det var jo en vision, de amerikanske borgerløns forkæmpere havde. Altså i hvert fald, når vi snakker om de to her. Eller om det er det, der hjemme hos os selv, altså måske mere var det, der var i 70'erne med Meyer og Helge Petersen og Willy Sørensen omkring oprør fra midten, som jo havde nogle helt andre perspektiver. Eller om det er det, som senere kom til jo med Jesper Jespersen, som jo handlede om omfordelinger og måske ligger lidt mere i sådan, altså sådan et lidt mere humant ligevægtssamfund. Det er det, jeg tror, alternativet læner sig op af. Det håber jeg i hvert fald i borgerløbsdiskussionen. Og det, jeg kan blive rigtig, rigtig nervøs for, ja, der nikkes, og det er jeg glad for, men jeg kan blive rigtig nervøs for, at det er neoliberalisterne, der har magten. Det handler om styrkeforholdet. Altså, vil vi være i stand til og få en borgerløn, som bygger på de præmisser, som jeg synes, I lægger op til, og som jeg i hvert fald også ville bekende mig til, hvis jeg skulle bekende mig til borgerløn. Eller vil de andre vinde, altså dem, der har den dårlige model af borgerløn? Fordi hvis det er den borgerløn, der er indført, altså den neoliberale borgerløn, så er niveauet jo enormt lavt. Altså så bygger vi ovenpå, som Dennis også var inde på. Jeg tror så ikke, fagforeningerne eksisterer på det tidspunkt. Jeg tror heller ikke, at security-modellen eksisterer på det tidspunkt. Og jeg tror, vi har et meget mere ulige samfund, end vi har i dag, hvis det er den model, der vinder. Og det synes jeg er ret vigtigt i de fremtidige diskussioner om det her. Altså, hvordan styrkeforholdet er, balancerne. Du var også inde på det, Josef, det her med balancerne. Fordi at hvis det er den borgerløn, som vi nu har gang i her på arbejdsmarkedet, altså så er jeg bange for, at den forstærker udstødningsmekanismerne. Altså at vi bliver, og samfundet sådan set også fritages for ansvar. Ansvar for vores uddannelse, vores efter- og videreuddannelse. Ansvar for også at stille noget beskæftigelse til rådighed for dem, der kan noget, men ikke det hele. Altså det er for mig et meget, meget skræmmende perspektiv, og derfor har jeg også været ret kritisk over for nogle af diskussionerne omkring borgerløn, fordi jeg er bange for, at neoliberalisterne vinder. Det er jeg simpelthen bange for. Og jeg kan også se i nogle af de forsøg, der er også nogle tendenser til, at det handler bare om at tage hele posen af offentlige midler, altså dem, vi bruger til overførselsindkomst, og så fordele dem på en lidt anden måde. Og jeg tror, i det scenarie vil der også komme nogle diskussioner, som Dennis var lidt inde på, altså kampen mellem dem, der så yder til fælleskassen, og dem, der modtager. Hvis det er det andet perspektiv, altså det mere sådan humane ligevægtssamfund, som Niels Meyer og Jesper Jespersen har beskrevet, så synes jeg jo, der er nogle andre perspektiver i det. Og så handler det jo om vores egen styrke, om vi kan nå derhen. Fordi så handler det jo ikke om, at man er meldt ud af samfundet og bare får noget forsørgelse, eller det vi ser med nogle af de somaliske kvinder, vi så i fjernsynet forleden, som vi bare holder på passiv forsørgelse, og så stiller vi ingen krav til dem, og så kan de leve i et parallelt samfund. Altså det er jo ikke flere parallelt samfund, vi vil have. Vi vil gerne have det, som du var inde på, Josef. Jeg synes, du havde nogle rigtig gode plancher.
også om opdragelsen er som samfundsborgere, altså hvor vigtigt det er, at vi opdrages til også at have samfundsansvar og føle forpligtelse, og på den måde også, selvom man modtager noget offentlig forsørgelse, eller hvad borgerløb, hvad vi vil kalde det, så er en fuldgyldig samfundsborger, og som også bærer ansvar for samfundets helhed. Det er i hvert fald vigtigt, at, altså det der med sikkerhed på den korte bane, altså noget af det, som jeg måske har været lidt mere optaget af, det kan godt være, at man hører det, der var nogen fra Enhedslisten, altså det har måske været mere at sige, jamen kan vi have en nedsat arbejdstid? Altså at kunne fordele arbejdet på en anden måde. Nu sidder jeg i regeringens disruptionråd, og det er jo et fint sted, hvor vi sidder og diskuterer til kunstig intelligens, og robotterne kommer, og hej, hvor det går, og vi diskuterer hele tiden, hvor hurtigt går det. Altså, egentlig har vi jo været i Danmark ret gode til at omstille os til nye teknologier. Og vi har den der gruppe, en tillidsrepræsentant fra en metalvirksomhed, som siger, at før de indførte nye teknologier, så var de 60 ansatte, nu er de 260. Altså, så der er altså også, der er også nye teknologier, også nogle gange med til at skabe nogle nye arbejdspladser. Men jeg kunne godt tænke mig, at vi alle sammen, altså i hvert fald dem, der har lyst, kunne få mulighed for at arbejde noget mindre. Og det er klart, at når dem, der hælder meget til, at nye teknologier og kunstig intelligens kommer til at gå meget, meget stærkt, altså så skal vi også have nogle ret hurtige modsvar. Og er modsvaret så borgerløn? Det siger I, det kunne det være. Altså modsvaret kunne også være nedsat arbejdstider, hvor fordelt arbejdsopgaver er lidt anderledes. Det jeg kan være bange for, når jeg ser det arbejdsmarked, der udvikler sig lige i øjeblikket, og det vil jo udvikle sig i begge to af de scenarier, jeg har, eller tre scenarier, er der vel egentlig, hvis man tager alle de tre scenarier for borgerløn. Altså det er, at vi får mange flere, der ikke har ret meget at leve af. Og det kan godt være, som Josef siger, at vi behøver heller ikke hele tiden have vækst og vækst og vækst og vækst. Vi kan også sætte forbruget lidt ned og stoppe lidt op måske, eller kan vi? Fordi det forudsætter jo, altså vi er jo ikke en lille ø, altså det forudsætter jo også vores samspil med andre. Det kan være i Norden bare, eller i Europa, eller mere globalt. Jeg kunne være rigtig bekymret for, at mange af os kommer til, godt nok har vi et fundament, jeg ved så ikke, om det er 5.000 kroner i det nye borgerlønssamfund, eller om det er 17.000, det kommer også an på, hvad tingene koster på det tidspunkt. Og så bygger vi ovenpå med forskellige apps-løsninger, hvor vi arbejder via appsene, som vi allerede ser en meget voksende tendens til i øjeblikket. Men jeg vil sige, at det arbejdsmarked, det er også for de stærke. Det er for dem, der selv kan sælge sig selv som arbejdskraft. Det er ikke for de svageste i samfundet. Det kræver rigtig, rigtig meget at være arbejdskraft i den der nye teknologi, som kommer med appsløsninger og platforme, hvor udefra vi arbejder. Og derfor er jeg meget optaget af det her med uligheden og en sikring af, at hvis vi indfører en borgerlønsmodel, så må uligheden i hvert fald ikke blive øget, tværtimod må den gerne blive minimeret rigtig, rigtig kraftigt. Jeg er stor tilhænger og glad for det forslag, som I vil stille omkring dagpenge uden modydelser. Altså, fordi vi har fået et fuldstændig sindssygt samfund, altså med kontrol, og jeg synes det er også rigtig glædeligt at høre jer fra Kalundborg Kommune, der eksperimenterer med nogle andre måder. Fordi hele vores samfundsmodel i forhold til de, der modtager ydelser, om det så er dagpenge eller om det er kontanthjælp, bygger på mistillid, fuldstændig mistillid. Og derfor kan det være rigtig god fornuft i, at dels at sætte en hel masse på nogle andre typer ydelser, hvor de ikke skal gå til kontrol hele tiden, men som de får dem, fordi vi er et tillidsbaseret samfund i det her nye borgerlønssamfund. Men jeg vil bare sige, at jeg kan være rigtig, rigtig bange for en borgerlønsmodel, næsten ligegyldigt hvilken en af de tre vi vælger. Så jeg er fagbevægelsen der. Jeg vil gerne tro på det, Dennis sagde om at bygge ovenpå. Og man skal altså ikke undervurdere, at fagbevægelsen har jo også været med til at sikre en omfordelingspolitik i det danske samfund, som sikrer, at der bliver holdt hånd under de svageste i samfundet. Så de perspektiver vil jeg i hvert fald gerne have, at vi tager med ind i den kommende debat om borgerløb. Tak for ordet.